dine egne. Lidt ærligt. Altså. Vi er lige i gang med en video. Stop der! Stop her! Stop! Du skal ikke bare putte dem i. Ja, så river I mig, river. Indtil der lige pludselig ikke er flere blomster, ikke? Altså ikke sådan alle blomsterne i haven eller noget. Nej, så vil det se skrækkeligt ud. Ja, og så er det, så skal man vente i 2 timer. Ja, og når de er gået, Så er det færdigt. Og så kommer sådan en lille bitte farve frem. Det er det. ja, og så kan I bare putte det på, og så dufter det rigtig godt. Ja. Må jeg lige dufte mit Men ikke så de der farver. Det her er nyt. Det her er nyt. Nej, de der 2. Nu skal I skal se at Ja, og vi er snart færdige, ikke? Ja, og så vi har sådan selvudviklet som en fødselsdag. Vi laver videoer til min fødselsdag. Jeg har så fået penge, og nu kommer vi snart på YouTube. Og nu skal vi det der, ja. Okay, så. Kom nu! Kan du ikke bare sige hej? Nej. You're gonna hear me roar. Så vi skal bare sige, jubi!